Velkommen til Radio Karnov, Tro, Love og Sport med Jakob Panu. Ja, vi skal have afsluttet finalen i årets advokatfodboldturnering mellem Let og Bækbroen, og dernæst skal vi følge EM-kvalkampen mellem Danmark og Portugal. Vi har Andreas Kravl på Rødegård Stadion. Andreas, hvordan går det, de forsvarende mestre og storfavoritter fra Let? Er det som ventet spil til et mål mod Blejt og Tamt Bækbroen-mandskab, der må sande, at de vel egentlig ikke hører til her i turneringen? Ja, Jakob, jeg har vel været vidne til en af de største og mest overlegne sportslige præstationer i dansk fodbold. Nej, i dansk sport vil jeg faktisk sige nogensinde. Jeg kan fortælle dig, at kampen netop er slut, så det endte med en knusende storsejr til Let på 4-0. Lad mig i øvrigt tilføje det her. EM-finalesejren i 92, det var flot. Bjarne Riis' Tour de France-sejr i 96, også flot. Men måden den her finalesejr blev skabt på ved sammenhold og intelligens, det var faktisk endnu flottere. Let altså i en ny storsejr. Denne gang var det Bækbroen, som måtte lægge ryg til læsterlige klø i et forrygende Letio. Tak for det, Andreas. Og vi hørte altså, at Let her til aften endnu en gang fik vist, at Let er stedet, hvor stjernerne fødes og de store sejre vindes. Og i det lys og med tanke på den anden kamp, vi skal følge i aften, EM-kvalkampen mellem Olsenbanden og Portugal, er det måske på tide for Morten Olsen at overveje, om ikke noget af det stjernestøv og den sejrsvilje, der lyser ud af dette uovervindelige Let-mandskab, burde komme EM-holdet til gode. Ja, det er bare en tanke. Nu skal vi først høre noget musik, og det kunne passende være den her.